Tag et tal. Vi kan næsten ikke tage andet end 5. Nå, godt så. Så det gør vi. They, you ask yourself who they are. Har I et bud på, hvad det kunne være for en? Det er, ja, den kommer her. Nå, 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 nå. Nå. Start noget. Den siger egentlig, choo-choo, hey, beep-beep. Kan I det? Ja, ja, ja. Jeg siger, choo-choo, hey, choo-choo, hey, beep-beep. Så man skal lave alle de her fire, men jeg bare kommer med, for det er jo bad girls. Beep-beep, choo-choo, beep-beep, choo-choo, beep-beep. Jeg må godt komme med og lave choo-choo. Det var da for fuld udblæsning, Donna Summer og Bad Girls, og det var det, vi tænkte på. I får dig et point for det. Det var de frække piger, der var ude. Tak. Ja, ja. Men det er fint passende faktisk. Og så har I så muligheden her med de to sidste billeder. Hvad er det for en sang, som ligesom ja, altså, kan indeholde dem? Det er ligesom i kortspil, når man har lagt ned, så er det bare, så er det slut, ikke? I kunne ikke lige bestemme jer. Nå. Jeg tænker, at den her dejlige rødhårede dame, hun står selvfølgelig og savner sin mand, som er langt, langt, langt væk. Han bor i et hus over bjergene og alt sådan noget der. Og det tror jeg nok, jeg synes om, der hedder Get Here. Og hun savner ham rigtig, rigtig, rigtig afsindelig meget. Så det kommer her. Den er meget sød. Det er godt, hun ikke. Det er godt. Det er det. You can reach me by railway. Yeah, yeah. You can reach me by trailway. You can reach me on an airplane. You can reach me with your mind. You can reach me by caravan. Cross the desert like an Arab man. I don't care how you get here, just get here if you can. There are hills and mountains between us. Tak for sangen, Monique. Tak selv. Jeg tror, vi skal tage. Ja. Tre. Nej, det var det, det var det så ikke, I lige skulle tage. Juhu! Det er ikke meget mere. Jeg ruller lige over til Sørens hold. Hvad vælger I? Det er meget svært. Jeg vælger nummer 2. Godt. Ja. Please don't take my man. Så ved jeg godt, det er, hvad det er for en sang. Yeah. Jeg vil gerne have en dejlig veninde med, fordi hun kender nemlig også den her sang. Hun er meget ærgerlig lige nu. Jamen, du skal lige fortælle det til mig. Men du finder ud af lige om lidt, når jeg starter. Nå. Lad os høre en gang. Den hedder Jolene. No, kom, Annette. Yeah, yes. Annette, hun er lige Jolene, og jeg er meget, meget ked af, hun er ved at tage min mand. Okay. Og det er ikke mig. Og det er dig. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, Jolene, Jolene.
because you can. Your beauty is beyond compare. With flame along the woven hands and with skin and eyes of emerald green. Your smile is like the breath of spring. Your voice is off like summer rain. And I cannot compete with you, Joe. Ja tak, det var et fantastisk samarbejde her. Dolly Parton, Jolene, tak for sangen. Tak. Det var jo den, vi var ude efter, og I får jo point for det. Det er sådan, at der er sket en ændring her, og vi har jo stadigvæk et tillægsspørgsmål. Ja. Hvis I svarer på det, så har I jo ligesom vundet i dag. Spørgsmålet her, det var jo en dejlig sang af og med Dolly Parton. Ja. I beg your pardon, pardon. I never promised you a rose garden. Sang hvem? Jeg får en åbenbaring. Gør du? Nej, godt. Åh, oh, for søren da. Du ved, hvad det er for en. Er det godt eller skidt? Jeg tror, det er 1970-72. Oh, yeah. Og hun hedder Lynn Anderson. Der kom lige et point ind på. Det vil sige, at her på afslutningen i løbet af dagen, I lå lang tid til at vinde. Mortens hold der slutter med 8 point, og Sørens hold har 11 point. Der kommer taberblomster. Ej, hvor er det godt. Ja, vi er nået til vejs ende. Det er også sådan, at mens både vinder nummer 2 for blomster og fjerdebordet, så skal jeg sige tak til publikum her i studiet. Tak til jer derhjemme. Jeg håber, vi ses en anden gang. Tak for i aften. Stiff.